Hej og velkommen til TV Glade Sjælland. I dag er vi taget ind til DR Byen for at snakke med Nikolaj Sonne. Hej. Hej, og tak fordi vi kom. Det var så dejligt. Ja. Hvad lavede du før du kom på DR2? Der var jeg først journalist og sidenhen redaktør på et magasin, der hedder Gear, som er sådan et gadget, teknik, dimseblad med lidt let påklædte damer. Altså alt sammen pænt, men vi tjekkede det faktisk på et tidspunkt, og blade sælger mere, eller den slags blade sælger mere, når der står en køn pige på forsiden. Der lavede jeg også noget web-tv fra 2006, og så indtil jeg stoppede. Så man kan sige web-tv og magasin lavede jeg, inden jeg kom til DR. Hvordan er det at være vært på sådan, ikke? Det er sjovt. Altså, jeg kan godt lide... det er jo noget... Altså, det er jo meget anderledes end sådan almindeligt arbejde. Det er meget sådan frit, og vi... Man kan sige, der er mig, og så er der jo også... Jeg er jo ikke den eneste, der laver sådan ting. Vi er jo nogle stykker. Og vi har det smadret sjovt sammen. Og sådan bestemmer ret meget selv, hvad vi laver, og kan godt lide det, vi laver. Så det er super fedt. Hvorfor hedder programmet sådan, ikke? Altså navnet So ein Ding, det var en hård fødsel. Det skulle være et eller andet med teknik og noget med dimser, og vi var altså flere hundrede navne igennem. Og tit når man sådan prøver at finde på noget, så skriver man op på tavler og streger ud, og hvad vælger du, og ting og sager. Og så tror jeg lidt, der er jo, på dansk er der jo det her udtryk, der hedder So ein Ding Musikafkappen, som i virkeligheden ikke findes på tysk. Altså jo, ordene findes, og det betyder noget på tysk, men det er jo sådan lidt et dansk udtryk. Og så landede vi der, fordi at det er jo sådan lidt, man kan sige, hvis jeg anmelder en eller anden dims, som jeg virkelig gerne vil have på den der sådan lidt begæragtige måde, så passer titlen jo meget godt til programmet. Så det var noget, vi kom frem til. Og i starten var det lidt mærkeligt. Det var lidt mærkeligt at sige hej og velkommen til So ein Ding, fordi det er sådan, det kan man da ikke kalde et program. Men altså, efterhånden kan jeg faktisk ret godt lide navnet. Og de fleste mennesker kalder det jo også bare Ding. Altså, det er jo ligesom det sådan tit er blevet til, men det er Ding og sådan, ikke? Så, ja, men præcis hvordan det kom, jamen altså hårdt arbejde og sidde og prøve at være kreativ. Og så lykkes det til sidst. Hvad har været den sjoveste og fedeste gadget, du har prøvet nu? Altså, den fedeste er nok den SLS Mercedes, hvor der var det her BO-stereoanlæg i. Det er den her meget, meget, meget hurtige bil. Altså 571 hestekræfter og mågevinger, og det her fantastiske anlæg. Det er nok den fedeste. Tesla Roadster, den her elbil. Fra 0 til 100 på 3,7 sekunder. Det er jo og så er den fuldstændig fantastisk oplevelse i forhold til andre hurtige biler, fordi den siger ikke noget. Det er bare, og så kører du stærkt. Segway, det her tohjuls selvbalancerende ting, man kan køre på, den vil jeg også gerne have lånt noget længere. Og jamen, hvad ellers? Jamen, det er nok sådan favoritterne inden for det. Hvad har været den dårligste gadget, du har prøvet? Som du selv ikke kunne lide. Ja, altså jeg prøver jo mange ting, som ikke kommer med i programmet. Mere for at have en eller anden, altså man kan sige, en eller anden sammenligningsgrundlag. Så når jeg siger, at den er virkelig god, så er det fordi, at jeg ved det, man kan sige, jeg synes det er rigtigt, fordi jeg har prøvet en masse andre lignende ting. Men en ting, jeg har prøvet, som var altså helt utrolig dårlig, det er netforbundne tv. Altså du kan jo næsten ikke se fjernsyn nu, uden at Samsung reklamerer for deres smart tv, og alle har ligesom det her med, at de har internet i tv'et. Og de tv, jeg har prøvet et fra LG og et fra Samsung, det var simpelthen det værste skrammel. Tit, altså en af de ting, sådan, de reklamerer med, det er jo det der med Facebook og apps på dit fjernsyn. Og der lavede jeg sådan en lille prøve på det her LG-fjernsyn, hvis du sad så tv og gerne ville på Facebook. Og hvis vi prøver det nu med telefonen, så siger vi, nu vil jeg gerne på Facebook, så gør jeg sådan der, trykker på Facebook, og så er jeg på Facebook nu. Altså det tager 5 sekunder, 10 sekunder, det tager ingen tid. På det her LG-TV, der tog det over 1 minut, og så er det sådan lidt, jamen, så kan det være lige meget, ikke? Ja, og interfacet er grimt, og det der med at styre med en fjernbetjening fungerede ikke rigtigt. Så det er noget, jeg kan huske for nylig, hvor jeg blev skuffet, fordi de et eller andet sted havde lovet meget mere, end det jeg fik. Hvor tror du, vi ender henne i 2020 på lyd og billede og web?
Det ved jeg ikke. Altså man kan sige, at de sidste 10 år er det jo gået enormt hurtigt. Det har jeg meget, meget svært ved at forestille mig. Altså jeg tror, man kan sige, det fjernsyn, du køber i dag, kan du også godt bruge om 10 år. Men den mobiltelefon, du har i dag, vil være meget, meget fjollet om 10 år. Fordi på mobiltelefonerne er det jo gået sindssygt stærkt. Altså der er en 5 år gammel mobiltelefon i dag, den er jo ikke ubrugelig, men den kan jo ikke nogen af de ting, som man forventer, en mobiltelefon skal kunne. Så de bliver ligesom forældet enormt hurtigt, ikke? Så jeg tror, at din smartphone vil se helt anderledes ud, men jeg tror ikke, dit fjernsyn ser så meget anderledes ud. Og din lyd, altså stereoanlæg bliver jo ikke særlig meget bedre. Altså man kan sige, man har kunne lave dem gode nok de sidste 20 år. Altså hvis du et 20 år gammelt, rigtig godt stereoanlæg, lyder jo stadig rigtig, rigtig godt. Så kan man sige, så folk er begyndt at købe iPod-docs og alt muligt skram, ikke? Det er bare en skam. Det er synd. Men der kan man sige, der er teknologien ligesom moden og er blevet færdig, så jeg tror ikke, at lyd bliver meget bedre. Så kan man sige, jamen så kommer der surround-lyd og 8-kanals-lyd og lalalala. Men det, langt hen ad vejen er det jo dem, der producerer det og gerne vil sælge deres ting, der ligesom skubber på for den her udvikling. Det er jo ikke så meget en udvikling, som vi som forbrugere... Altså det er ikke noget, vi går og savner rigtigt. Hvor lang tid har du til at teste en gatteski? Jamen, det er sådan, at når vi laver Ding, så laver vi jo et program om ugen. Men mange af tingene har jeg jo brugt lang tid i forvejen. Hvis eksempelvis, altså du siger, jeg anmeldte den der Samsung Galaxy S2. Den havde jeg jo i flere måneder, hvor at jeg går og bruger den som min hverdagstelefon. Fordi det er jo på den måde, man opdager alle de der ting, som er fede, og alle de der ting, som er pisseirriterende. Det er jo netop ved, og i stedet for så at bruge en telefon, jamen så bruger jeg den her og bruger den hver dag. Og bruger den hele tiden. Så mange ting har jeg haft, man kan sige, i brug i meget længere tid end den ene uge, som der er til at lave programmet. Mens de der smart tv, jamen dem havde jeg måske i brug i 14 dage eller noget. Fordi det gik relativt hurtigt med at finde ud af, at det virkelig var noget skram. Hvad er din mening til musik og lyd og billede på nettet? Skal det være gratis, eller... Nej, altså jeg synes ikke, at man sådan, man kan sige, i gamle dage med internettet, jamen der blev folk ligesom vendet til, at alt var gratis. Og det er der jo ikke nogen, der tjener penge på. Og jeg synes ikke, det skal være gratis som sådan. Altså jeg synes ikke, det er i orden at stjæle ting. Det der bare er problemet, det er tit, at dem, der ejer rettighederne til de her ting, de er i virkeligheden langt bagud i forhold til teknologien. Så hvis jeg er vant til at bare lige kunne hente en film, sådan der, så med mindre de giver mig noget, der er lige så let at gøre, altså lige så enkelt, lige så hurtigt, som jeg er vant til, så er det jo svært for dem at argumentere for, at jeg skal betale for det. Og det er lidt det, de lider under. Spotify, som er en fantastisk musikstreamingtjeneste, som alle, der prøver den, synes, den er sindssygt fed, den har jo bredt sig helt vildt meget. Altså jeg tror, det er over halvdelen af mine Facebook-venner, der bruger Spotify i løbet af et par måneder. Og det er jo fordi, det er en tjeneste, der virker. Og jeg kender rigtig mange, der betaler de der 99 kroner om måneden. Og det gør jeg også selv. Fordi jeg siger, 99 kroner om måneden for alt den... Ja tak, bare værsgo, betal. Fordi det virker. Og den model tror jeg også, at vi skal hen imod med hensyn til tv-serier og fjernsyn og sådan noget ting. Og sådan er det jo allerede ret meget. Altså, der er jo relativt mange af sådan nogle forskellige tjenester, hvor du kan købe og lege film og tv, ikke? Og så er der jo også, altså, alt DR's materiale, eller man kan sige, alt det, som Danmarks Radio selv laver, det kan du se gratis, fordi det har du betalt med licensen, ikke? Så altså, flere og flere ting vil komme over på nettet, fordi nettet fungerer jo smadret godt til video og lyd, når du gerne vil have det. Det er jo der styrken i det, at du ikke behøver at sidde og vente på, at nogen sender det, du gerne vil se, men at du kan se det, når det passer dig, ikke? Hvor mange medarbejdere er der på at lave et program? Der er sådan af fast bemanding. Der er vi mig, sagde hunden, og så Dan, som er min makker, han er det, der hedder redaktør på programmet, og ligesom ham, der holder alle møderne og sådan noget. Det er et kæmpestort hus, vi gik ind igennem. Der er jo sindssygt mange mennesker, der foregår sindssygt meget, og hvem sætter det? Meget stort, besværligt sted, ikke? Og så ham Jonas, der var her før. Han er ligesom vores faste fotograf og klipper. Og så har vi en anden klipper på os. Og så har vi nogle gange sådan en halvtids freelancer, og så nogle gange også en universitetspraktikant. Så det er ligesom, hvad vi er. Og det er i virkeligheden måske ikke så mange.
Ikke i forhold til så mange andre programmer i hvert fald. Hvordan var det at køre Zulu Djævleræs sammen med Ane på TV? Udbanen der. Ja, altså, jamen, djævleræs, det var pisseskægt. Altså, jeg blev spurgt, om jeg ville være med, og jeg var bare sådan, ja, helt sikkert, jeg skal over og smadre gamle biler, ikke? Altså, jamen, det var pisseskægt. Det var sjovt at være med til, og det var sjovt at opleve, hvordan man også kan lave tv. Fordi det var jo sådan en kæmpe produktion, altså med, hvor der var måske 30 mennesker på holdet, der sørgede for alt muligt, og 50 kameraer, og kameraer i bilerne, og en helikopter med kamera på. Sådan noget. Så det var også sådan fagligt interessant at se, hvordan sådan noget også kan være, ikke? Og så er det jo bare sjovt at køre rundt på en racerbane i gamle biler, altså. Så det var rigtig, rigtig sjovt. Desværre så vandt vi ikke i år, men næste år måske. Ja, det håber jeg. Nu må vi se. Jamen, så mange tak, fordi du havde lyst til at... Jamen, tak fordi vi kom. Det var en fornøjelse. Yes. Ja, ha' det godt. Ja, tak. Hej. Hej.